Aida, hvor er vi nu? Nu er vi til Union Ministry Meeting, og vi har lige fået nogle jordnødder. Og vi har så lige lært, at det er faktisk en rødfrugt, man rører dem op af jorden, ligesom kartofler. Så det er ligesom sådan at spise jordnødder som kartofler. Så nu er det indeni, så det sådan ud. Ser det sådan ud? Og nu får jeg flere. Flere? Ja. Det vælter ud. Og hvem er det, der giver dem? Det er pigerne Ui! og drengene. De søde små børn her. Ej. Det er filmstjerner alle sammen. Det er sejt. Og Laura får den her på. Og Laura har fået jordnødekæden på. Og jeg har lige åbnet en masse jordnød. Nej, nu tror jeg også lige, jeg bliver... Hvad er det, vi lige har lavet? Vi har lavet regndans, og så har vi fået jordnødder. Og så har vi tændt bål. Okay. Ja, det er rigtig spændende. Noget med at klappe en hel masse af dig, Vi har klappet en hel masse, og det har været rigtig fedt. Må jeg lige se ham? Rigtig fed oplevelse. Og så har vi lavet det største bål om bagved. Virkelig big fire. Det er faktisk te, vi er ved at lave nu. De laver te simpelthen. En masse indisk te. Og herovre bliver der lavet... derovre. Der er lige nogle børn.